Måske skal vi starte med dig, så vi æder fisken. Vi prøver det, hvor du æder fisken. Jeg giver dig den over hovedet. Og så ser jeg lige, hvad jeg kan få af plastik. Ja, okay. Det kunne godt være, at jeg river din af. Eller du river din af på et tidspunkt. Og så... Altså, ja, fordi du er færdig med. Ja. Ja. Okay, så eller jeg hiver den af med det samme, fordi jeg bliver nødt. Okay, hvis I er okay, så filmer jeg altså lige. Eller det gør jeg, det filmer. Gør den? Ja. Det går faktisk godt igen. Okay. Den er også en mulighed. Ej, det lugter brød. Okay, vi laver 8 tal, ikke? Ja. Men den her har jeg ikke lige nu. Den bliver spist nu. Okay, og så rundt om mig. Okay. Og så er den her. Og så skal du spise mig. Og så kunne man godt sådan her. Eller også så kunne man bare gøre sådan her. Eller så kunne du... Ej, den sæber virkelig luftforholdet. Hvad hvis jeg binder den for dig? Om ikke binder den, men sådan lukker den lige til dig. Jeg får lyst til at det her. Jamen jeg tænker også, det fik jeg også lyst til. Ej, det er da også noget sjovt i. Ja. Men sådan bare... Okay, hvad hvis jeg driver og gør det så lang tid, for den taber altså luft? Jeg synes bare, det er noget med at binde den.